Vi har lavet mange fejl, sådan, så det lærer vi af. Ja, men det er jo det. Så det er det, man bliver klog af. Og 1, og 2, og 1, 2, 3, 4. Halleluja. Det er helt vanvittigt. Jeg kan se kameramanden, han er ved at vælte. Og bilerne, de flyver rundt om ørerne på mig. Køerne strævler rundt. Det er vanvittigt. Det fucker vi fuldstændig op i går. For et par uger siden fik Esbjergmanden igen. For et par uger siden blev Esbjergmanden igen. DFB Elite AS og fagforeningen Det Faglige Hus er i øjeblikket Skal vi tage det igen? Lige nu er DFB Elite AS og Det Faglige Hus i gang med at forhandle om, at Det Faglige Hus skal købe de 10 millioner kroner. Nej. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Så kom ned og mærk julehyggen på torvet. Få en varm kakao, eller prøv nogle brændte mandler. Jeg lige prøve at tage den igen. Hvad skulle vi gøre? Det er jul. Vi skal have juletræet op og stå igen. Okay, vi prøver igen. Og julelyset. Som er... Kære lille Jytte, kære lille Jytte. Ah, dammit! Hold nu din kæft. Jeg har ikke sagt det. De klassiske. Så skal det bare stoppe. Nytårskuren. Hold nu kæft. Nu synes jeg, du skal sætte dig hen og lege derhen, ikke også? Hvad er jeres forventning til folks modtagelse af filmen? Undskyld, vi har den. Store. Ja, jeres forventninger til folks modtagelse af den her film. Hvis den her hus, den bliver rød, og så... Afslørende journalistik! Men det kan være, det kommer senere. Kunne du præcisere? Hvad var det? Fokusere. Dieser ist der Stiger Titanic. Wie findest du das? Jytte. Det er Jytte! Jytte. Stiga er et af de førende bordtennismærker i branchen, kun overgået af Jysters Pingpong. Og bordet, vi har her bag os, det er... Stiga. Et af de førende. Du må ikke flække dig. Det kan blive dit i dag. Men vi må slutte for i aften, og tak fordi I kiggede med. Og som vi kan konkludere, er der ikke rigtig noget, der er noget værd. Var det Jysk Bras?